Jeg synes jo, en messe den kan sådan kondensere cremen af cremen i dansk industri på et relativt begrænset område og på kort tid. Ja, og det er jo det, messen kan. Den brækker folk sammen på kryds og tværs af brancher, af foreninger og eksperter og alt muligt andet. Det er et fantastisk sted at være. Networking-mæssigt er det virkelig vigtigt for os at være her. Og det giver os en masse mulighed for leads, altså komme ud og lave demoen derude, ude i den spidse ende hos kunden i deres materialer. Det er guld værd for os. Det er tredje gang, vi er her i træk, og de andre gange har vi fået rigtig meget ud af det i forhold til at få nogle gode snakke med både vores nuværende kunder, men også nye potentiale kunder. Og jeg kan rigtig godt lide de ting, man kommer til at snakke om, og at de også kommer til at se, at vi har nogle andre ting, end det, de måske lige går og køber af os i forvejen. På HI-messen der er alle vores kunder repræsenteret, alle brancherne kommer. Det her det er den største messe, så det er her, at vi bedst kan ramme vores målgruppe og vores kunder. Man får et indblik i, hvad folk kan, og hvad forskellen på de forskellige virksomheder er. Når man bare kigger på nettet, så får man ikke helt et indblik i, hvad de reelt set laver. Vi får nogle helt nye kunder ind i vores butik. Det fik vi også i går. Ganske simpelt en 3-4 nye ukendte kunder for os, og vi fik sågar en 2-3 forespørgsler fra dem, så det er rigtig, rigtig godt. HI-messen, det er en messe, der virker for os. Til dels på grund af den store fleksibilitet fra teamet bag, og lige så meget på grund af de mennesker, der kommer. Det har været fedt. Helt vildt fedt. Masser af kunder, masser af besøgende, masser af opmærksomhed, så hvem kan ikke lide det? Så vi er bare rigtig, rigtig godt tilpas.